Hej alle sammen. I dag der er vi taget ud for at besøge Rasmus Brohave, og han bor faktisk lige herhenne, så lad os lige gå hen og banke på og se, hvad der sker. Vi skal se, hvordan han bor, og så skal vi se, hvordan han laver behind the scenes. Eller hvordan siger man det? Hvordan han laver behind the scenes, kan man godt sige det? Rasmus Brohave er en kendt dansk YouTuber. Du kender ham måske fra Beslutningstagning Show eller hans meget store Instagram. I hvert fald så hvis du ikke kender Rasmus Brohave, kommer du til at kende ham meget bedre nu. Rasmus han bor lige herinde, og vi håber han er hjemme og vil være med til et lille interview. Hej Rasmus, jeg hedder Mads. Jeg tænkte på om du har lyst til at være med i et lille interview. Hvad drejer det sig om? Det ved jeg sgu ikke. Hvilket medie er I fra? Vi er fra TV. Er det et sladderblad? jeg tror det betyder, at vi godt må gå ind. Så det gør vi bare. Rasmus? Hvad? Jo, det er bare lige hurtigt. Det er bare ud. I skal ikke bare. Rasmus, det er bare et lille interview. Rasmus, det er bare et lille interview. 5 minutter. Hvad gør vi? 5 minutter. Hvad er det, du vil? Bare et lille... 5 minutter, Rasmus. Hvad fuck er det der? Nu har jeg Rasmus Brohave siddet i hovedet. Okay, kom så her. Nu tager vi det her, ikke? Og så kom. Jeg skal lige... Kom nu ind. Hvad vil vi? Nå, jeg tænkte bare på, om vi lige kunne få et lille interview. Du tør det af der, vel? Kom herud, vask dem. Det var bare et sæbe, ikke? Det var body lotion. Så tager vi det. Tak. Vi er venner, så ja. Hvad vil vi? Ikke fortælle. Nej. Jamen, kan du fortælle lidt? Det er jo her, du bor. Kan du fortælle lidt om huset? Jamen, herinde der har vi jo sådan hovedrummet, kan man sige. Det er herinde, det hele foregår. Jeg ved ikke, hvad det er, I inseminerer, men det er jo her, at magien sker, som man siger. Eller som man siger. Lige godt, mand. Jamen, så er der noget. Så optager vi nogle videoer herinde. Ja, nu ved jeg ikke, om jeg spørger dumt, men jeg kan se, at du har den her. Ja. Er det bare for at spille smart? Skal vi sætte ned? Skal vi sætte ned? Eller vil du? Nej. Rasmus, hvor gammel er du? 17 år. Ja. Hvornår skal du hjem? Det ved jeg ikke. Vi skal lige være færdige med interviewet, tænker jeg. Du laver jo YouTube også. Hvad for nogle videoer er det, du laver? Jamen, det er jo 18. Noget, der er bedre end det her i hvert fald. Hvad er det sjove? Nej, det er bare fordi, du er så lille, så jeg ved ikke. Det... Han er gratis. Jeg synes, du skal gå nu. Nej. Jeg synes, du skal gå. Jo. Rasmus. Nej. Lad være ikke for tæt på. Men Rasmus, lige en sidste ting. Hvad? Ja, så spørg. Rasmus, hvorfor må vi ikke interviewe dig? Det gik da så godt. Jamen, jeg kan ikke. Hvorfor? Jamen, jeg kan tage den her. Tak. Tak for i dag. Nej, Rasmus. Yes. Du kan ikke bare... Hey, skriv en mail. Fik sgu da ikke hans mailadresse. Det var egentlig meningen, at vi lige skulle have et lille interview med Rasmus, og det fik vi også, men det var sgu lige lidt kort, synes jeg. Lidt for kort, men... Ligesom Rasmus. Tak fordi I gad så med, det betyder rigtig meget. Husk at subscribe og like, og hvis I gør det, så lover jeg, at vi besøger nogle flere YouTubere. Så ja, tak fordi I så med. Ha' det godt.